Hej og velkommen til Fremtidens Detailhandel. Et VIP-projekt, som vi laver her på Lønmark Horsens. Jeg hedder Dennis Risager, og jeg vil fortælle lidt om mit projekt. Mit projekt det tager udgangspunkt i Jacob Plus. Det er et designerhus, som ligger i Horsens. De har alt fra designermøbler til designer lamper og alt, hvad der findes af dyre designervarer. De har Arne Jacobsens Ægget, de har møbler fra Hay. Målgruppen hos Jacob Plus, det er primært mænd og kvinder, som er højt stillet, har en rigtig god økonomi. De er måske direktører, ledere i den stil der, bor måske i Stensballe-området. De bruger dyre biler, de har råd til dyre møbler. Selve ideen, som jeg vil fortælle lidt om, det handler om, at jeg tager Arne Jacobsens Stole, Ægget og Svanen, kombineret med Michael Kvium, som kom fra Horsens af. Derved kan man lave noget mere eksklusivt, som at sige, vi får den her stol her med Michael Kvium. Vi sælger 10 af hver slags til en rigtig høj pris selvfølgelig, fordi det skal være eksklusivt, men det gør jo også, at folk lige tænker, det her, det må vi bare have. Og igen, Jacob Plus, det er et Horsens firma, og Michael Kvium kom fra Horsens af, så det vil være en ideel kombination med de to. En anden ting, jeg også har tænkt, det kunne være, at man tager butikken og simpelthen laver om derinde. Det er en stor butik, rigtig højt til loftet, og det roder. Jeg synes, det er lidt uoverskueligt at se, hvad det er derinde. Så derfor vil jeg måske lave om. Og det er illustreret ved at tage og lave et indretning her fra Sims af, har jeg brugt. Simpelthen lave en etage mere, hvor man laver et showroom, hvor man decideret nemmere kan se møblernes funktion. Derudover så vil jeg også lave et lille mødelokale, hvor der kunne sidde en indretningsarkitekt og simpelthen være med til at designe rummet, hvordan og hvorledes møblerne skal stå. Derudover så har jeg tænkt, at jeg vil lave nogle foredrag, der kunne komme ud og fortælle lidt om hver. Og jeg har taget udgangspunkt i de her tre her. Vi starter med Stig Lauritsen, som er kendt fra TV2, Have Haves. Han designer haver selvfølgelig. Og det er det, der er målgruppen til Jacob Plus' kunder. De er folk, der gerne vil have lidt mere eksklusivt. Så derfor så, hvis de kan få en designer ud og lave deres have, så er det win-win. Derudover så vil jeg godt tænke mig at få Annette Ekman, som er en stylist og boligindretningsarkitekt. Hun er kendt for sin blog også, hvor hun fortæller om, hvordan man kan få forskellige nips til at være inde i sit hjem. Så kunne jeg godt tænke mig at få virksomheden Hay ud og fortælle om deres produkter, hvad de egentlig gør for at ramme en rigtig målgruppe, og hvordan og hvorledes deres arbejde med møblerne og indretningen, den finder sted. Jeg håber, det har været opsigt, og måske kunne være en ideel idé. Tak fordi I så med.